laver jeg, mand? Hvor er din plads? Kom on, nej. Prøv at sige, jeg har lige kørt stømmeren hjemme. Mads? Mads? Han lå ude på parkeringspladsen her. Mads? Mads, er du med på? Ja. Han er en lille følsom, mand. Hallo, Søren, mand. Eller Søren, ikke? Jeg har en lille følsom, mand. Jeg har en lille følsom, mand. Det er hjemme nu, siger jeg med Søren, ikke? Er du med på bussen? Ja, jeg skal hjem. Hvad? På skolen? Og det var det video, der. Åh. Åh, det er dårligt. Hjemme bussen. Åh, fuck up. Nej. Hallo, jeg kommer med Vi ses. Yes. Så er det taget hjem. Han var ikke klar mere. Nej, jeg vidste, du var herude. Så er det gået. Mads? Hvad laver han? Mads, tag nu. Ej, helt seriøst. Mads, tag nu. Mads, tag nu. Mads, tag nu. Ej, hvor fanden har I alt det der for? Hold nu kæft. Hvor fanden har I alt det der for? Ja, det er det. Du lige at vide, hvad du drager. Mads, skal vi lige tage det igennem der i bussen? Hvad er det for helvede? Ja. Okay. Tak. Skal vi lige prøve noget? Det hedder sudden death, ikke? Ja, det hedder faktisk instant death. Vi løber mod ham. Alle om kan. Hvad for noget? Det er også, så løber vi alt, hvad vi kan imod. Mod hinanden. Og giv alt, hvad du har. Det er bare mod hinanden. Bare med skulderen. Ja. Bare med skulderen. Skulderen. Ja. Skulderen. Det er bare med skulderen. Christian, mand. Hvad siger du, Lasse? Løb sådan her. Kan vi alle møde Camilla? Tak, er du klar? Hvad er du af? Tak skal også med. Sæt der. Skal du længere væk? Nå, så tager du ikke lige ud. Ja, mennesker var der. Der er ikke sandet, den er oppe på skolen. Det er jo for stort. Hvad var det så? Der er en partner. Lav det sådan her. Ja, og så alt, hvad du kan. Og den er stjort. Er det en malerspil, eller hvad? Ja, det er det. Hvor bare? Jeg er en ork. Gå væk. Du er det. Hvad er det her? Bagefter, lad den her malerspil, så det er mod dig. Og du skal løbe til. Løb til. Det er lige over. Kom. The winner is... Jeg kan ikke klare mere med det. Jeg hader Jacob. Kom nu. Åh, der findes det bedre. Lad os. Lad nu
være, du? Siger du? Hvad siger du? Oh! Mere af det! Så er det. Fik I det på film? Ja.